Se spilleren, som er markeret med X'et. Han laver et forrygende løb ned igennem banen og modtager et perfekt timet indlæg fra kantspilleren. X er fuldstændig fri foran mål, da bolden når frem. Et stensikkert mål, ikke? Forkert. X brager bolden over overlæggeren, og rygtet siger, at bolden endnu ikke er landet. Men hvad der virker som en kæmpe afbrænder, var faktisk ikke så uventet. Men det kommer vi tilbage til, efter du har trykket på både subscribe og notifikationsklokken. Kort for expected goals, XG, fortæller om sandsynligheden for, om en spiller vil score i den givne situation. Det er i navnet. Så hvad fortæller XG os ellers? XG måler kvaliteten af en afslutning. I bund og grund fortæller den os, hvor stor sandsynligheden er for, at en afslutning vil ende i mål. XG bliver målt på en sandsynlighedsskala, der går fra 0 til 1. En XG på 0 betyder, at der er ingen chance for, at afslutningen resulterer i et mål. En XG på 1 betyder, at afslutningen vil ramme netmaskerne 100% af tiden. Her er et eksempel. Denne spiller rammer bolden uden for det lille felt. Skuddet har en XG på 0,5. Med andre ord, så har afslutningen 50% chance for at gå i mål. Lad os gå tilbage til spiller X, som ikke kunne score foran åben mål. Minder det om noget? Sådan et scenarie forekom i kampen imellem Manchester City og Chelsea, hvor Kevin De Bruyne brændte en direktør. Og XG'en for hans chance var faktisk kun 0,7. Så i 3 ud af 10 tilfælde vil denne afslutning ikke ende med et mål. 7 gange ville det. Så hvad er faktorerne, der bestemmer en afslutnings XG-værdi? Hvad gør det til en stor eller lille målchance? Altså, der er faktisk en del ting. Hvor langt er der til målet? Hvordan er vinklen til målet? Hvilken kropsdel afsluttes der med? Hvilken slags assist er det? Spilsituationen? Og sidst men ikke mindst, forsvarets positionering. Du kan få mange flere detaljer i artiklen, som står i beskrivelsen. Så lad os få en opsummering. XG fortæller os det væsentlige, hvor stor sandsynlighed der er for, at en afslutning går i mål, baseret på et sæt af kriterier, såsom distance og vinkel til mål. Det måles på en sandsynlighedsskala, der går fra 0 til 1. Hvad betyder alt dette så i forhold til et holds præstation? Ganske simpelt, over lang nok tid skulle et holds XG gerne reflektere, hvor mange mål de rent faktisk scorer. Ligeså, den XG, som et hold opgiver, skulle også meget gerne stemme overens med, hvor mange mål og målchancer, der indkasseres. Og det er ikke kun et spørgsmål om kvaliteten af afslutningerne. Et hold samlet XG over en given periode kan også give et mere præcist billede af, hvordan holdet har præsteret. De har måske tabt deres seneste kampe, mens de har skabt chancer med højere kvalitet end deres modstandere. Vi kan af gode grunde derfor forvente dette hold til at starte med at få bolden i netmaskerne og i stedet vinde kampen. Og ja, et hold med bedre spillere plejer også at skabe en højere XG. Det måles på en skala fra 0 til 1. Hold med højere XG vil i teorien score flere mål. Det er grundstenene for XG. Hvis du kunne lide denne video, så tryk på like og subscribe, så får dit favorithold bedre XG i næste kamp.